det er rigtigt. Så, men hvor har du snart det? Jeg fik fra en af bankene i Sabasido lige der. Det snuppede på karthus. Og så lopslæggen, så der er kontorer. Fordi det er så stærkt meget op. Ja, Peter Bella konge! Jeg skulle vist overtage pop med kongen. Det är ju för alla andra på jag så det är varför du gjorde det där. Jeg ved Förlåt. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Så vad planen jag så jag måste slut på tid på vad jag gjorde på det viset som exempel av livet det det går men så ska jag också boxa som går det sen gissel i vad så alltså de här behåller som boxen vi kan ha en extra sen en extra del så vi har en extra sändning med speciellt del för det är speciellt som sker kan vi bara tänka lite det går okej ja så är det ja där ser det fina podcast ja vi kan det gå en extra sändning med speciellt del vi stänger Jeg troede, jeg kunne have en ordentlig samtale på TV og ordentlig teknikale. Ja, ud på døren, der kommer en masse trusler. Der kommer en masse skæld. Ja, jag tror hvorfor dræbte du honom? Har du nogen gang været voksen? Nej! Det er meget, der er jordbrug. Bolster, det er ingenting der. Det er uden sukkerroer, lige nu falder og jordbær. Jordbær. Ikke for sådan en jordbær. Flest jordbær i hele California. Vi har forbandet meget jordbær. Det er altså jordbær med smagen i California. Det smager jordbær nachos, jordbærkage, jordbærpizza. Voksne har også kunnet være indvejebase. Det er der, vi får det. Det er bare, jeg gjorde det. Men en julebaser og en trappe, som jeg gjorde. Hvorfor? Jeg ved ikke. Trodde du at det var drepen faktisk drepe noen ved det løse noe som helst? Jeg ved ikke. Hva tenker du? Jeg ved ikke. Ja, så nå er det her igjen. Altså, du kan ikke lage den til oppmerksomhet ut mot ingenting. Okay. Jeg skal give dig noget. Ja, hva er det? Med soda. Er du bøs? Jeg forstår det riktig, så tror jeg ikke at det er musik. Jeg tror, det har noget med alt at gøre. Hvis du fik, at jeg skal være ærlig, så må du være ærlig også. Det er bare dig og mig på telefonen, ikke sandt? Bare være ærlig. Ja. Det er jeg også. Ja! Du danser så bra. Jeg elsker at se dig! Jeg elsker at se dig!